So hey guys, welcome to my channel. If you're new here, my name is Millie. If you're a returning subscriber, hello. In this video, guys, today my follower and my Danish follower asked me why I don't wear my hair out, and he asked me if I should do a video in Danish. So that's what we're going to do. First of all, I'm going to answer in English why I don't wear my hair out, because my hair is very, very difficult. If anybody in here has an afro, you know how difficult it is. If I wear this hair out every day, I have to put extra time during my entire day, maybe 2 hours a day for this hair, and I'm not having it. I like wearing scarves, head scarves. I enjoy wearing head scarves. I've always done that, and that's fine with me. And luckily, I'm a nurse, and in the hospital, we allowed to wear head scarves. We were even given head scarves. We were given white head scarves to wear. Yes, so you can wrap your hair up, because we also have Muslim girls. And the place where I work, they don't provide that, but I can wear my own, which is perfect. So it's the afro hair, wearing your hair out without straightening it, is a lot of work. So I'm going to do this video in Danish, and I'm going to try and put up the, what is called, so the English people, the not Danish people, can follow with me. But if you want me to do a video of get to know me in English, I'll do that. But in today's video, it's going to be in Danish. So yeah, let's change to Danish. And I have 25 questions here. I'm not going to be answering all of them. I'm just going to find the ones that are relevant for me. All right. Yes, I have to turn to Danish. So me in a minfula have sport my om jeg kunne lave en video på dansk, og jeg vidste ikke, hvad det var en video, jeg kunne lave, så jeg har besluttet mig at lave en video, lære mig at kende, hvem er jeg, okay? Så jeg har 25 spørgsmål her, men jeg kommer ikke til at svare på alle sammen, jeg tager bare nogle af dem, okay? Hvad hedder jeg? Jeg hedder Millie. Hvad er mit mellemnavn? Mit mellemnavn er Gersa. Hvad betyder det? Det betyder, man er så vigtigt. Yes. Så står der, hvad er din favoritdrink? Min favoritdrink er gin and tonic, men jeg drikker ikke alkohol mere. Så, men jeg har fået nogle faktisk, de laver en alkoholfri gin and tonic, og den jeg har købt, den smager så godt. Så jeg drikker alkoholfri drinks, alkoholfri øl, alkoholfri gin, gin for eksempel. Har du børn? Ja, jeg har 2 børn. Jeg har en pige og en dreng. Så det er nogle store børn. Min datter, hun skal giftes om lidt, så jeg er ikke en ung pige. Hvad er din yndlingsbog? Min yndlingsbog, den hedder The Help, og man har lavet en film om det. Den handler om nogle huspiger, der arbejdede i Amerika i den tid, hvor der var racism, du ved. Så The Help er min yndlingsfilm, den er min yndlingsbog. Yes. Hvad er din favoritfarve? Min, jeg ved ikke, om jeg har... Jeg elsker gul, men jeg elsker masser af farver. Orange min, elsker jeg. Så jeg har den hud, jeg har, og jeg kan gå med alle farver. Så, men jeg elsker orange, jeg elsker gul. Ja, jeg elsker gul, men jeg tænker, jeg elsker alle farver. Men gul og orange er min yndlingsfarve. Min yndlingsferie... Jeg er ikke en byferie mennesker. Jeg elsker at komme ud, hvor jeg kan se lokale mennesker. Jeg elsker at komme ud, hvor jeg kan se natur. Når jeg hører folk sige, åh, jeg skal til Paris, jeg skal til New York, det siger mig ikke noget. Jeg elsker at shoppe, men ja, New York, Paris og alle de der, nej. Jeg vil gerne ud i, for eksempel Frankrig, ud langt væk fra de store byer og se, hvad er der derude. Så ja, jeg også kan godt lide at ligge lidt. Jeg er ikke den menneske, der ligger på strand eller ved swimming pool hele det. Jeg skal være ude og opleve noget. Og man kan se også min yndlingsferie. Ja, hver gang jeg tager Uganda, tager jeg på ferie. Jeg er på safari. Jeg elsker safari. Så jeg tager altid på safari, hvis jeg kan det. Jeg elsker at se dyr i deres i natur. Har du været ude i land? Ja, jeg har rejst mange gange. Jeg har rejst til Egypte, til Turkiet, til Kenya, til Las Palmas, jeg har været på Mauritius. Ja, jeg har rejst mange forskellige steder. Taler du forskellige sprog? Jo, jeg taler dansk, selvfølgelig, jeg taler engelsk. Jeg taler, i Uganda har vi 35 dialekter, så jeg taler måske 4 dem. Ja. Så jeg taler forskellige sprog. Jeg vil godt tænke mig at lære fransk og spansk. har du nogle søskende? Ja, min far og mor, de har kun mig, men min far, han har andre børn.
og min mor hun har også andre barn, og jeg er ikke tæt på nogen af dem, men altså, vi godt skriver på Facebook og så videre, men ja, jeg er en barn, man kan sige det sådan. Hvad er din yndlingsstore? Det var Zara, men nu gider jeg ikke at bruge så mange penge på sådan noget quick fashion. Så jeg køber meget genbrug, ellers køber jeg meget designer-tøj, der er nedsat. Jeg elsker Danish design-tøj, Brun Bazaar og sådan noget. Så det prøver jeg også, når det på Ulse, så køber jeg, så får jeg noget god kvalitet. Ellers er det også en butik. En genbrugsbutik her, som sælger designertøj, der køber jeg også det tøj. Jeg finder virkelig godt tøj. Yes, den hedder Luksusbank. Jeg kan godt sætte, hvad hedder det, link, hvis du bor omkring, Midtjylland. Yes. Ja, hvor høj er jeg? Jeg er ikke så høj. Jeg er 154, så jeg er ikke så høj. Har du nogle dyr? Nej, det har jeg ikke, men jeg kan godt tænke mig at have en hund. Men inden man skal have en hund, så skal man virkelig tænke sig godt om. Så ja, vi har ikke nogen børn, og vi kan godt lige bare at teste. Vi kan godt lige bare sige, at i morgen kan vi tage cyklen og gøre det. Men hvis man har hund, så skal man også have nogen, der passer den hund. Så jeg vil godt tænke mig at have en hund, men ja. Så hvis det er noget, vi snakker om her hjemme. Jan han har ikke fået meget for det igen, det på grund af det der, at den skal passes. Men vi har så mange gode naboer, Monique, der er nogen, der kan passe vores hund. Yes. Hvilken telefon jeg har? Jeg har en iPhone 12 Pro, tror jeg. Kan ikke huske det. Hvad er min yndlings TV-shows? Jeg elsker crime scenes. Jan og jeg elsker crime scenes. Vi er nærmest afhængige af det. Det der med at se, når folk, der sker noget, og, det bliver, og man finder ud af, hvad man har gjort. Det kan vi godt lide. Hvis ikke vi kan finde noget andet, så siger vi crime scenes. Jamen, jeg glemte, hvor kommer jeg fra? Jeg kommer fra Uganda. Jeg sætter nogle spørgsmål her ind, som er ikke på den her liste, fordi der er så mange forskellige spørgsmål ind på YouTube. Jeg kommer fra Uganda, og hvor lang tid jeg har boet i Danmark? Jeg har boet i Danmark halvdelen af mit liv. Jeg tror, jeg kom i 96. Ja, jeg kom til Danmark i 96, så jeg burde også tale godt dansk, ikke? Jamen, hvad laver jeg? Jeg er sygeplejerske. Jeg er uddannet i 16. Ja, jeg er uddannet 16, og jeg arbejder på forskellige sygehus. Jeg arbejder på medicinsk afdeling, jeg er på nyere afdeling, og jeg får en certifikat som nyere sygeplejerske. Og jeg arbejder på med tarmkirurgi, så synes jeg var spændende. Jeg har været forskellige steder i Viborg, jeg har også været på Skype. Og nu arbejder det var min, jeg skulle gå tilbage og arbejde på Skype, da jeg flyttede til Jylland. Men I ved, hvordan det er på sygehus. Nu arbejder jeg på Rehabilitering Center, hvor vi arbejder med mennesker, der kommer på sygehus. Hvis de har fået en blodprop, hvis de har faldet, for mange, der har faldet og bækket en eller anden hofte, så videre. Vi får også nogle, der har psykiske problemer, som vi hjælper videre i deres liv. Yes, det er det, jeg laver. Det er stresset, men mindre stresset, som det er på sygehus. Savner jeg sygehus? Ja, jeg savner sygehus. Jeg savner the whole environment. Men ja, der er mindre stress her, hvor jeg er. Yes. Så jeg bor i Jylland, i mit Jylland. Uden jeg skal sige, hvor jeg bor. Så, men det var den video. Jeg håber dig, der har spurgt, om jeg skulle lave sådan en video på dansk. Du ser den video. Subscribe, du må godt like min video og kom filme, og forresten, vi har også bygget hus, hvor vi flyttede ind i sidste år, og jeg har lavet en YouTube, hvor jeg laver nogle videos, hvor det handler om have og hus og house-dekor og sådan nogle ting. Så hvis der er noget, der interesserer dig, den hedder My Scandinavian Crib, gå filme derover, der er også show, ellers filme heroppe, over vi har det show her, alright? Håber du kan godt lide den video, og like or share then or stay tuned, right? See, we say it in an video. Bye.